Ikke offside. Villa. Det kan udelukke, at Darmedøj kan få noget ud af den her. Valdez, der er tæt på. Hvis der bliver fløjtet noget her, så skal han vel ud med et rødt kort. Han skal ud. Ja, det skal han da, Valdez. Kommer fuldstændig, og det ser rigtig alvorligt ud, det her. Når man kigger på spillernes reaktioner. Det er noget, vi har set tidligere. Når målmænd kommer ud på den måde, så går det tit rigtig, rigtig galt. Ja. Ja. Prøv at se den her. Lang bold fra William Kvist. Puyol er i vanskeligheder, og det er måske også det, at Valdez kan fornemme. Og så får... Den er altså lige i hovedet, den der. Er det ikke til rødt kort også? Selvom det er uvæsentligt lige nu i virkeligheden, ikke? Jo, fuldstændig uvæsentligt, men selvfølgelig er det det. Nogle af de ældre serier kan måske huske VM i 82, Tony Schumacher på Battiston. Ja, en fransk landsholdsspiller og forsvarsspiller, der var gået med frem.